Godmorgen, rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Det har været sommerferie, jeg har glædet mig rigtig meget til at komme tilbage de sidste par dage. Man bliver sådan lidt restløs. Jeg bliver i hvert fald sådan lidt restløs, når man sådan går og holder ferie i... Ja, for lang tid kan det jo aldrig blive. Men noget af det, som jeg er blevet ramt rigtig meget af i sommerferien, mens jeg har siddet lidt og luret rundt på mobilen ind i vellen, det er det her se CRO. det er det nye boss. I hvert fald, hvis man sådan, som jeg gør det, følger alle kan vi sige, forskellige byråer på nettet på Facebook. Mange er begyndt at råbe om det her CRO. Og hvad er CRO så? Jo, det er jo det, der hedder Conversion Rate Optimization. Con conversion Rate Optimization. Er det noget nyt? Nej, det er det faktisk ikke. I gamle dage, der kaldte vi det konverteringsoptimering. Og det er selvfølgelig rigtigt nok, at der, der man skal gøre, hvad man kan, når man får trafik ind på sin side, man skal sørge for at konvertere så meget af den trafik, der kommer til en site, som muligt til kunder. Jeg synes ikke rigtigt, at der er noget nyt i det. det. Det, er helt fint, at man gerne vil ud og vise, at man kan det her. Jeg synes, det er mega fedt, at der er nogen, der gider at reklamere for det. Det er en vigtig del af en, ens kan samlet markedsføringsportefølje men CRO, altså det, det, jeg synes også, det begynder at blive sådan lidt smart med alle de her forkortelser her, men jeg har fundet fem ting, som du kan bruge selv, når du skal sidde og arbejde med CRO, eller Conversion Rate Optimization, eller det, som jeg slet og ret vil kalde konverteringsoptimering på dit site. Det har jo flere elementer i sig, og øhm, jeg, har fået lidt, jeg har fået lidt noteret lidt her, sådan fem ting, som jeg synes, du i hvert fald relativt hurtigt selv kan komme i gang, hvis du gerne vil, optimer din din, din konverteringsrate på dit site. Så det første tip nummer et, det første vi jo selvfølgelig skal være opmærksom på, når vi sidder og laver vores kommunikation generelt, det er din målgruppe. Og det det starter faktisk ikke nødvendigvis kun på dit site, på din webshop. Det kan lige så godt starte på Google Ads, på Facebook Ads, på TikTok på Instagram, på YouTube, alle de steder, hvor du bruger dine din penge til at lave noget forskellig markedsføring. For det, det jo handler om her, det er, at det kan ikke nytte noget, at du et, kommunikerer til en forkert målgruppe, to, bruger et forkert sprog til at kommunikere til de her mennesker. Det er ret vigtigt, at der er en meget præcis sammenhæng imellem den målgruppe, som du gerne vil fange, den kommunikation, du sender ud, og den kommunikation, folk de rammer, når de rammer dit site. Der er alle mulige smarte ting og tricks, man kan gøre på sit site for at holde folk til at blive der i længere tid. Og sådan noget. Men man skal lige huske en ting altid. Pas nu på med at gøre det her for popsmart. Det handler rigtig meget om, at hvis du for eksempel sælger, som jeg gør på t shirtdk sådan tøj uden logo, sådan lidt den sådan low end, ikke, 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 ikke for dyrt, men sådan en god kvalitet, det er så, hvad det er. Når folk de kommer ind på siden, så er det også det, de skal være mødt af. Ikke en masse smarte forklaringer på en masse smarte ting, men slet og ret en enkel og glidende kommunikation. Hvis man så derimod siger, at man vil gerne sælge for eksempel børne, man vil gerne vil sælge dem på kvalitet, så er det jo ret afgørende, at man har noget kvalitet i sine annoncer, at de ikke bliver alt for meget øh, smarte ting og tricks med en masse underlige forklaringer og smarte billeder og noget, noget klar kommunikation, som man kan forstå, man kan afkode det, man kan se sit barn i de her møbler, man kan se sig selv bruge det her møbel sammen med sit barn, det er en kæmpe fordel. Så kommer de ind på sitet, så skal sitet selvfølgelig afspille det her på en måde, der gør, at det er intuitivt at køre det igennem, og det skal måske være lidt fagligt og lidt professionelt i sin kommunikation, for det handler om børn. Hvis det der måde handler om at sælge, øh, sælge kaffe, jamen så skal man måske sælge drømmen om Duften af lækker kaffe. Så er det altså noget med, at man kommer ind på site. Der kan måske godt være noget med nogle videoer, der viser noget kaffe. Der kan være noget forklaring på nogle forskellige ting og så det, det, det vi set bare handle om her, det er at huske nu, at din kommunikation hænger sammen hele vejen igennem. Og det selvfølgelig appellerer til din målgruppe. Det kan ikke rigtig nytte noget, at du har et site, der er fuldkommen fedt bygget op, hvis det, du laver ude i din ads-verden, ikke hænger sammen med det, der er i dit site, så er det sådan set ligegyldigt. Og nu så er jeg site, så skridt nummer to, eller tip nummer to, det er jo, når nu folk de rammer din side, der er sådan, at langt, langt, langt de fleste webshops, de har en langt overvejende del af deres kommunikation, eller deres kommunikation, det hedder det ikke, deres bror kommer ind på mobiltelefonen, i hvert fald i første omgang, på dit site, på din, på din, på din webshop. Det skal være nemt og enkelt og let overskue, når man sidder på sin mobiltelefon og skal handle. Det skal være et simpelt og enkelt design, men godt så til med lige præcis de unique selling points, der er for dine produkter. Måske i tekst, måske i et stykke grafik. Hvad er der nu passer bedst? Men man kan sige, at hvis man kigger på det, man har sådan en, en grafik, man har en, en tekst ratio, så kan du sige det sådan, at hvis du har for mange billeder på dit site uden for lidt tekst, så, bliver du ikke, øh, så forsvinder din SEO-optimering. Hvis du omvendt har, for, har kun har tekst på din side, men ikke nogle gode billeder på dit site, det, som forklarer, hvad produktet det er, ud fra sådan, man kan kigge på det, jamen så konverterer du heller ikke. Så en fornuftig afbalancering imellem det her, men nøglen, det du skal gå efter, det er, normalvis så er det sådan, at det simple vinder altid over det komplekse. Jeg kan godt se, når man sidder og laver noget på sin, øh, sin computer, og man har styr på det, at man sidder og laver noget rigtig flot design, og det ser bare vanvittigt godt ud, når man rammer siden. Men nogle gange så oplever man faktisk at det her meget, meget flotte design, der er lavet på sin computer, det er dysfunktionelt på en mobiltelefon, fordi man taber overblikket. Man kan ikke se sammenhængen mellem alle de her ekstra features, der er blevet puttet ind, og det er ikke sikkert, at det så konverterer bedre. Faktisk kan det konvertere ringere. Og det vender sådan lidt til skridt nummer tre. Man er nødt til at teste det, man sidder og laver. Det er meget fint, at man sidder og arbejder på en computer. Det er meget fint, at man sidder og kigger det igennem på sin telefon, sikrer, at tingene spiller. Men det vigtigste i alt det her, det er ikke din holdning, det er ikke min holdning, det er forbrugernes holdning. Det handler om dem, der rammer dit site. Kan de lide det, de ser? Bliver din konverteringsrate højere, eller bliver den lavere på din side? Og der skal du have testet nogle forskellige ting, Jeg kan bare for at lige nævne noget flink. Du kan ændre lidt i dit layout, Lad være med at ændre for meget på én gang. Ellers skal du gøre, at du laver en A-B-test, hvis du kan det i din, i din shop, hvor du simpelthen siger, at jeg lider halvdelen af min trafik ind på den her landingpage, page, halvdelen af min på den her landing, page, på den her landing page. og så finder ud af, hvilken for en af de her to landing pages, der har den bedste konvertering. Og når nu jeg siger landingpage her, så er det ikke nødvendigvis sådan tænkt, at det er en kategoriside. Det kan lige så godt være en produktside. Fordi det, det jo handler om, det er, at folk de typisk, når de sidder når vi bruger Google Ads, eller hvad vi nu bruger til at markedsføre noget med, når man så sidder og klikker rundt på telefonen, så rammer man jo typisk direkte ind på produktsiden. Så produktsiden skal altså spille, og det her med at sidde og teste to forskellige produktsider, to forskellige layouts, er en mulighed. Hvis man har den mulighed, hvis man ikke har den mulighed, så er mit bedste tip, det er, lad være med at ændre for meget på én gang. Man kan ændre knapfarver, man kan ændre lidt i teksten, man kan flytte rundt på noget på teksten, og så lad det køre et stykke tid og teste igennem og se, hvad er forskellen fra den gamle version til den nye version. Problemet er lidt, at hvis du ændrer for meget på én gang, så ved du ikke, hvad det er, der virkede. Du kan også risikere at ændre så meget på én gang, at det helt holder op med at fungere. Hvad er det så for noget, der virkede før? Så det er bedre at teste én ny ting ad gangen. Lad være med at ændre for meget i det på en gang, så det er ret svært at finde ud af, hvad det egentlig er, der gjorde, at du rent faktisk fik en højere konvertering på dit site. Så det, det er sådan nogle af de ting, man er for godt kan sidde og arbejde med. Og så kommer vi allerede hen til det her med, det kan jo ikke nytte noget, at man sidder og tester forskellige ting og sager, hvis man ikke følger tip nummer 4. Det handler om data. Og der er det så, at man kan sige, at den kreative måske står lidt af nogle gange, fordi det, er altså, det handler altså om at dykke ned i data. Det handler om at finde ud af, hvad er det for nogle sider, på dit website i første omgang, hvad er det for nogle produkter, du sælger flest af? Hvorfor sælger du flest af de her produkter? Er der en sammenhæng imellem den sæson, du er i lige nu, altså årstiden i forhold til produktet? Er det måske fordi, de produkter er særligt trendende lige nu? Eller er det fordi, at lige præcis den produktside, som du sidder og kigger på her, den er signifikant anderledes end andre produktsider? Hvad er det så, der gør, at den produktside er bedre end andre produktsider? Men det kan du jo først finde ud af ved at kigge dine data. Du vil sikkert også kigge på din kommunikation, fordi Efterhånden som vi får folk smidt ind på vores side med at bruge nogle forskellige penge på forskellige ads-kanaler, eller man får noget organisk trafik ind på siden, jamen nogle af dine produktsider de har en høj afvisningsrate. Det kan være, at du kører et meget højt budget på det, så, så det er ikke nødvendigvis udtryk for, at siden er dårlig. Det kan være, at din kampagne er dårlig. Det kan være, at du kører for mange penge på et givet produkt. Måske ikke produktsiden, men i virkeligheden din ads, dit din der er for højt Så igen her, der hænger tingene sammen. Men det her med at kigge på data et rigtig godt sted at starte på det her, det er, at man kan bruge Google Analytics eksempelvis. Få tjekket dine sider igennem, finde ud af, hvad er det for nogle sider, folk de bliver længst på, hvad er det for nogle sider, der gør, at folk de dropper ud. Hvor er det henne, at kæden ligesom hopper af for de besøgende, der er på dit site? En ting, som man godt kan arbejde med, nok det sted, jeg vil starte, det er i dit checkout og din kurs. Eller din, oh, men det din, omvendt ikke checkout først, men din kursside og dit checkout. Er det nemt og intuitivt for folk at udfylde din, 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 din checkout-side? Er der for meget eller for lidt information på din kursside? Er, der relater, er de rigtig relaterede produkter i bunden? Og der kan du sige, at de rigtig relaterede produkter, der kan man eventuelt bruge Kløk, som er et fantastisk stykke software, til at præsentere de produkter, som folk har størst sandsynlighed for at købe, når de har købt nogle andre produkter i din webshop, sådan så du øger din basket-size. Det er også lidt at gøre med konverteringsoptimering. Du kan sige, at det er meget fint, at folk de kommer til kurven, du har en konvertering på. Hvis det går rigtig fint, den 5-7%, så er det rigtig fint. Så er der ikke nogen, der kan klage over det. Jamen, så er vi ved at være man kan sige, kan vi få folk til at købe noget mere? Det kan også godt være, at de her ekstra produkter, der bliver vist i bunden, det er lige præcis det, der gør, at folk rent faktisk vælger at gå videre fra kursen og gå videre til checkoutet. Når så kommer til checkoutet, så er der mange forskellige designs på de her checkouts her. Min klart foretrukne model, så spørger jeg mig med den erfaring, jeg har opbygget igennem snart 20 år med online-handel. En kurside skal være simpel og enkelt. Det skal være nemt at komme videre fra den. Det gør ikke noget, at du lægger et stærkt incitament til, til, at man rent faktisk gennemfører købet i dag. Det kan være, at der kommer en pop-up frem, man kan trykke på pop og så vil den pop-up her automatisk trække en rabat fra i kurven. Det er en af de ting, som også er konverteringsoptimering, eller det er CRO. Det her er med, at man ønsker, at folk skal gennemføre det her step. For der er ingen tvivl om, at det er sted, hvor man taber flest folk, det er kurven. Og det er jo ikke nødvendigvis noget at gøre med, at kurven er dårlig, det har noget at gøre med, at folk putter ting i kurven som en slags ønskeliste, og den her ønskeliste her, den er så udtryk for, at folk de bare vil se, hvad det koster, så kommer de aldrig rigtig videre. Men kan man logge dem med en rabat for eksempel og øge konvertering der, så er vi allerede noget væsentligt længere. Når vi så kommer over til kassesiden, det er den sidste kassesiden i den er der købsiden, checkoutet, jamen spørg om så lidt information som overhovedet muligt. Lad være med at få folk til at udfylde noget med adgangskoder, oprette profiler og alt det her. Det er egentlig lidt underordnet i første omgang. Det handler om at få folk til at købe, og så kan man efterfølgende på sin takkeside, takfordren, opfordre folk til at oprette en profil, og så kan de følge ordrene, de kan gøre en hel masse ekstra ting, men der har vi jo fået pengene, der gør det ikke så meget, at vi siger nej tak, det gider vi ikke, og så kan de egentlig bare springe ud i flåde der. Det vigtigste er jo, at vi får ordren. Tip nummer fem, det er stop aldrig med den her proces. Selvom du sidder nu og tænker, at nu har jeg opnået det optimale, jeg har rigtig mange fine kunder, det vælter ind, og det hele det spiller, jeg har en høj konvertering på mit site, så er det sådan, at virkeligheden ændrer sig hele tiden. Så hvis man ikke hele tiden følger med i de forskellige kan vi sige, trends, eller de forskellige måder at gøre det på, måske kan du stadigvæk sidde og tweak lidt, Kig lidt på, hvad dine konkurrenter de gør, kigge lidt på, hvad de bedste gør i de andre brancher, som du kan sidde og følge lidt, og så finde ud af, om der er nogle ting, du kan adoptere til din webshop, og teste dem af, gennemgå hele den her testfase en gang til. Hver gang du løber en cyklus igennem, så lærer du noget om dit website. Og det vigtigste af alt det her, det er, prøv at se, om du ikke kan finde udfordringen i det, og så prøv at gøre det sjovt for dig selv. Hvis du ikke gør det sjovt for dig selv, så kan det meget hurtigt gå hen og blive lidt en død sejler. Det var sådan lige, hvad jeg sådan lige havde lyst til at snakke om her lige efter ferien. Jeg håber, du kunne bruge dagens tip her til noget. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang igen. Jeg vil kaste mig over arbejdet. Og du kan selvfølgelig som altid lige stikke videoen her et like, tryk på abonner, ram klokken, for så vil du nemlig også i fremtiden modtage tips og tricks her på YouTube. Og så glæder jeg mig sindssygt meget til at se igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!